var engang en dreng, som hed Kasper. Kasper elskede junkfood, men hans far var meget strengt imod det. Må jeg ikke nok få noget McD, far? Fuck dit McD! Hvad med noget Burger King? Nej! Kasper blev bare bange over sin far, og han gik sin vej. Men lige pludselig kom der en gylden kamel og sagde: Du kan få så meget junkfood, som du vil have. Hvordan? Bare hop op. Det var en lang rejse, og det tog lang tid, før de nåede til destinationen. De red igennem ørkenen og alle de ting, som var svære at komme igennem. Selv igennem gaderne i New York City. Og igennem markerne i Amsterdam. Selv igennem Mexikos mørke gader. Selv igennem rummet. Og endelig nåede det til destinationen. Så er vi nået til destinationen. Junkfood! Yay! Yay! Kasper var rigtig glad for alt det junkfood. Der gik lang tid, og Kasper spurgte om, at han måtte komme hjem. Må jeg godt komme hjem nu? Nej. Kasper blev tykkere og tykkere, og til sidst blev han så tyk som hans far. Der gik flere dage og nætter, og han blev så tyk, at han nærmest ikke kunne gå. Må jeg godt komme hjem nu? Nej, du kommer aldrig hjem. Men ud af ingenting kom Kaspers far. Kamel! Far! Jeg kommer til at dræbe dig! Jeg dræber dig! Au, det vil mig! Det går ikke! Der gik lang tid, men kampen var over. Kamelen døde og forsvandt. Nu er du i sikkerhed, min søn. Far! Det tog et stykke tid, før de kom hjem, men de var endelig hjemme. Hvem fuck er du? I'm Snoop Dogg, bitch. Let's smoke some weed. Smoke weed every day. Er det det? Ja. Lad os se. Er du klar?